Altså, da min far, han er journalist, og hvad hedder det, da jeg var ikke så gammel, så skulle min far lave en anmeldelse af et Eminem-album. Og de topics, som der sådan var på det album, kan man sige, de hjalp rimelig meget til sådan der, for mig at forstå, hvordan og hvorledes man skulle sådan putte et track sammen. Og hvad hedder det, og så hele den der stil med sådan der, just don't give a fuck-agtig, hvad hedder det, var meget fed. Ja, det er det samme, faktisk med mig. Det var også en video, som jeg så, da jeg var 11 eller 12 eller sådan noget, af Mad Villain, der hedder Rhinestone Cowboy, hvor han ligesom, Doom han ligesom går ind og viser en side af sig selv, som fleste rapper ikke vil vise normalt. Fordi tit så er det sådan, at rapper, de ligesom er bange for at vise bestemte sider af dem selv. Jeg ved, det er sådan selv store rapper, ligesom Jay-Z har snakket om, de her emner sådan lidt. Med at det ligesom nogle gange så er man bange for, at ens image det skal blive ødelagt på en eller anden måde. Og så da jeg så, at Doom han sådan gik ud og gjorde præcis det modsatte, så blev jeg inspireret af det. Hvor jeg tænkte, det er nødvendigvis ikke noget, som man skal gøre som rapper. Mm. Det trækker også lidt i en sådan, det der med, når en rapper bare kan sådan sige, hvad personen har lyst til. Mm. Uden rigtigt at tænke på, hvad for nogle konsekvenser det kommer til at have. Men bare, det ligesom er sådan en expression, som kommer ud af musikken. Ja. Som der er sådan, det er altid det, sådan der, som der altid har sådan drejet mig ind som musik, lige meget hvad for en genre det er, om det rent faktisk er reelt, om det rent faktisk er noget, som kunstneren mener, eller det behøver ikke engang at være fact, jo. Altså, det kan jo bare være sådan en ren storytelling, som der ikke engang behøver at være sådan, altså det kan bare være fiktivt alt sammen, men så længe det sådan, har sådan en message, som man kan sige det sådan, og der kan ligge noget grundlag. Ja, det er også det, der gør det spændende, kan man sige. Præcis. At man ved ikke, hvis der er en eller anden syg hovedkunstner, så ved man ikke, hvad de kan finde på at lægge ud lige pludselig. Altså sådan, det er det, der gør det spændende, sådan, du ved. Ja. Så det er i hvert fald noget, som den der don't give a fuck attitude, som du kalder det, eller sådan, hvad vi kalder det, men bare sådan det med at være reel, og det med rent faktisk at lave det, som bare sige, hvad der er sådan, what's on your mind. Ja. Hvad hedder det, altså sådan, jeg kan rigtig godt lide min musik, ligesom sådan der, kan man sige, sådan meget stilren, og sådan meget ikke specielt rodet. Og det er sådan, det tror jeg også hører med ens tøj, hvor man er på, og sådan ens, hvad kan man sige, udseende, og den måde, man optræder live på, det er, at der ikke skal være så meget dis og dat, men det er meget sådan lige til, sådan, så det skal få personen eller lytteren til sådan at kunne forstå meget lidt, hvad det er, det hele handler om. Så det kommer også med sådan. Ja, i forhold til også live optrædelser, der synes jeg, noget som er interessant i hvert fald, det er at se den her nye wave, at den måde, som trap rapper generelt optræder på. Fordi at det er mere, det er noget andet end at se de der store rapper for 10 år siden eller sådan noget. Fuldstændig, men det jeg tror det. Også bare sådan, det er sådan, der handler om shows med mest i dag, det er jo det der med bare at få det til at turn up. Ja. Der er ikke så mange kunstnere i dag, som der sådan her, tænker på sådan her levering, hvis man kan sige det sådan, til, hvad hedder det? Ja, selvfølgelig er der tvivl. Men så er det en levering på en anden måde, hvis man kan sige sådan. Altså, så er det mere mosh pits og mere til at få crowded til at gå amok. Men det er bare som en fest, jo. Det er bare en fest. Men det er også dannet for fester. Det er jo kommet fra fester, kan man sige, til at starte med. Men ja. Men i forhold til hele stilen, så er det sådan, altså det kan være hvilken som helst kunstner, som jeg har set op til på grund af deres musik på det ene eller andet tidspunkt, hvor jeg så har taget det, som jeg godt kan lide fra dem og prøvet at ligesom apply det til mit eget. Jeg har haft mange mærkelige stile i forhold til tøj og sådan. Du ved, altså, det er sådan, jeg eksperimenterer bare med alt. Sådan, altså, om et eller andet virker eller ikke virker, jeg er ligeglad med. Jeg eksperimenterer bare med det. Og det er det er meget sjovt, sådan med os to, så tænker jeg, at sådan, det er dig, som der sådan er den eksperimenterende. Ja. Og så er det sådan lidt mere mig, som der sådan er lidt mere sådan, hvad kan man sige, sådan der. Ja, ja. Sådan, hvad kan man sige, back to the old life, eller ikke sige sådan her, whatever. Hvad hedder det? Men ja, det, jeg ved ikke engang sådan her, hvor fanden jeg har fået det fra. Sådan stilmæssigt, jeg tror bare, det kommer sådan her subconsciously. Bare kommet naturligt. Ja, bare sådan ligger i baghovedet. Ja. Så det går til at lyde ordentligt cheesy, men jeg finder faktisk ret meget inspiration i mig selv. Og sådan her, at sådan ting, som man har oplevet, hvis man kan sige det sådan, hvad hedder det, det er altså sådan her, jeg tror, det kommer bare meget på sådan, hvad for en by man kommer fra. Fordi i København, der er det jo sådan, hvad kan man sige, folk, der er ikke så mange, som du ser, som bare går rundt i sådan der pink hoodie, og sådan nogle fucked up sko eller sådan noget der. Alle er meget sådan der, alting er meget firkantet. Så jeg tror også, det har været med til at skabe sådan lidt den måde, som man selv tænker, man vil opbygge sin kunstneriske, hvad kan man sige, sådan attitude til folket på de sociale medier. Og få det til at sådan se ud af mere, end det egentlig er.
Det tror jeg, de fleste mennesker gør. Hvad hedder det? Alt fra de sociale medier, også i musikken bare. Sådan her. Det er også igen med alt det der med branding og det ene og det andet. Når det kommer til internet i dag, så bliver ligesom meget, at den rolle ligger stadig. Den ligger, vi har rigtig meget frihed til at vælge, hvad vi vil gøre i forhold til branding selv. Af vores sådan kunstnernavn, whatever. Mm. Så altså, det er også igen bare noget med at rent faktisk være reel på de sociale medier. Altså ikke ligesom ikke lade det sådan være sløret for modtageren, hvad det er, sådan, vi prøver at give dem. Det føler jeg fucking dårligt til det, seriøst. Det, sådan, det tager lang tid at finde ud af. Sådan, men det er jo sådan, det er også det, som det meget handler om i dag. Sådan her, det handler sådan her, sådan nu, så sådan her, 40% om, hvordan sådan her, du er, og så 60% om, hvordan musikken er. Fordi for eksempel så kender jeg en masse mennesker, som der sådan der lytter til musik, fordi der er nogle andre, der lytter til det. Og grunden til, at de andre lytter til det, det er fordi, de har set, at det er nice på de sociale medier. Mm. Og så, hvad hedder det, og så er det den måde, sådan, det er kommet af. Mm. Så det, man kan sige, i dag så betyder det mere, den sådan persona, internetpersona, man har. Hvad hedder det, og så, der har du for eksempel folk, som lød Yardi i dag, og lød Uzi Bird og alle mulige dem her, som der er sindssygt gode til sådan der. Og det er ligesom Soulja Boy, som det hele det startede fra. Ja, sådan præcis. Her, det der med sådan noget, og sådan, og der er så mange tricks til sådan der, hvordan man kan få et større crowd, flere lytter. Ja, men det er også det, altså vi går heller ikke, det er heller ikke fordi vi går så meget op i det, vi vil gerne ligesom sørge for vores, det produkt, som vi sælger først i orden, kan man sige. Præcis. At det sådan lige nu, der arbejder vi 100% på musik, og så går vi og laver lidt med branding her og der, men det er egentlig ikke rigtigt sådan, det er ikke noget, jeg tænker over alt for tit. Jeg tænker mere over bare, mere over, at musikken skal laves, og så. Præcis. Ja, jamen, det tror jeg, vi alle sammen bare tænker på. Altså, det er mere bare sådan, og det er jo alt sammen, vi gør det jo alt sammen bare, fordi det griner, og det er sjovt, og så kan det være sådan, med de sociale medier, så nogle gange, så synes man skulle, altså, jeg synes ikke, det er så fedt at skulle sidde og tænke på, sådan, hvad for et billede skal jeg poste, eller whatever. Ja. Så hvad hedder det, så det, altså, det er mere bare sådan musikken, som der sådan betyder mere, som jeg siger, sådan, i hvert fald, som vi lægger mere vægt på. En af de videoer, jeg havde valgt, det var Mad Villain med Rhinestone Cowboy. Og det var ligesom det her med, at han, at hele deres sang i den her video bliver præsenteret på en måde, som, hvor det ligesom ikke handler om alt det, der foregår i videoen, men hvor det stadig handler om sangen. Og det er en kunst i sig selv, fordi der er rigtig mange musikvideoer, som ændrer klub med 50 Cent, eller jeg ved ikke, man kan, der er så mange eksempler, men bare en ny, sådan, den nye måde, som sådan, blev lavet musikvideoer på det tidspunkt, med at det handler om rigtig mange andre ting end musikken, der er rigtig mange andre ting, der er i fokus, om det er en kæmpe røv, eller om det er sådan der en, at han er i fitness, eller det ene eller det andet, sådan. Der er rigtig mange andre ting, som der er i fokus, hvor i den her video, der valgte ligesom stadig at lade fokuset være på musikken, og så bare have noget mærkeligt lort, som der sådan foregik imens. Ja. Så det var sådan, så man bare ligesom sad og tænkte, blev forvirret. Ja. Men bare hele den her tilgang til, at det stadig er sangen, som der kommer først i prioriteten, når det kommer til videoen. Det var bare meget sådan forfriskende, synes jeg, i forhold til den måde, som jeg normalt så musikvideoer på. Så ja, det er i hvert fald, det var en af de videoer, jeg havde valgt. Du også. Ja, jeg har også været en. Hvad vil du? Skal du vise den eller sådan noget? Eller? Det tror jeg ikke. Det putter ikke bare klip ind bagefter. Jo. Okay, hvad er det? Videoen, som jeg har valgt, det er Bitch Don't Kill My Vibe. Musikvideoen af Kendrick Lamar. Hvad hedder det? Det, som jeg synes, der var så nøgen, det var sådan, at næsten den video næsten fortalte din historie for sig selv. Også fordi den gik så godt sammen med nummeret. Det er da min yndlingsnummer nogensinde. Men det der med, at der er den her begravelse, og så de står ude på en mark eller sådan noget, hvor man virkelig får den der følelse af, bitch, don't kill my vibe, fordi det er de bare alle sammen står og har det grinerne og har en fest. Og det er også det, som sådan der hiphop og rap handler om, altså det der med bare, at man kan se sådan, at de fader ud af alle de der problemer, som de måske har, og bare fokusere på at have det grinerne lige i det stykke tid. Så det synes jeg var fucking fedt, og det gav sådan en følelse af sådan, shit man, det er egentlig ret dope det her, sådan, det er sådan dope shit. Så, må jeg godt lige skifte tøj? Hvad hedder det, hvad var coming from, Bitch Don't Kill My Vibe, Kendrick Lamar, hvad hedder det, det var ikke gerne, fordi den her video også, en ting, som den faktisk gjorde, det var sådan, at den fik mig til at sådan virkelig gå ind og sådan kigge på teksten, og på sådan at, hvad hele meningen med det nummer egentlig var. Og jeg fandt endda ud af, at den fandt, at havde samlet et dansk band, også lige husk, hvad fanden, hvilken band det var. Men det var bare en sindssyg følelse, det der med sådan der først at kunne sådan der være sådan, okay, fuck, hvor det her dope, og så bagefter kunne gå ind på nummeret, og så sådan der
få sindssygt meget information, og sådan, at det bare sådan blev til sådan et klart billede af, hvad sådan kunstneren havde ment med. Det er faktisk også sjovt. Det der, du siger med ligesom at høre track, og så gå ind og finde information om det. Ja. At det er sådan, i hvert fald sådan en måde at lytte til Kendrick Lamar-sangen på. Puh, har du fået hul i? Hvad ja, sorry. Sorry. Det var ikke, ja, det er ikke mig, sorry. I hvert fald en måde at lytte til Kendrick Lamar-sangen nu, det er sådan, det er faktisk at gå ind og lytte til sangen, og så gå ind på Genius og høre, hvad den rent faktisk handler om, i stedet for ligesom at danne sin egen fortolkning af det. Og det er også bare sådan, det er også bare en interessant udvikling i det at lytte til musik, at der er kommet noget, som ligesom har en lige så stor impact, som præcis. Genius egentlig har, sådan der, præcis. På folk, som er virkelig entusiastiske. Men også det, som jeg synes, der var fucking dope, det er jo sådan at det er jo, altså det er jo ret tyndt nummer, som du kan sætte på til en fest, og folk kan moshpit og sådan noget der. Men hvis du snart går ind og tjekker, så ligger der så meget mere sådan der til det nummer. Det er for eksempel også sådan et andet nummer med Kendrick, det kunne også være Alright for eksempel, hvor det også er turned, men sådan der ligger simpelthen så fucking meget under det. Og det er sindssygt det der med, at det ikke bare er sådan en festsang, og det er ikke bare sådan der for radio, altså sådan der alt ligger sådan super meget i det, og det prøver jeg i hvert fald, det prøver vi i hvert fald hele tiden at stræbe efter, det der med sådan der, at det skal have sådan lidt mere end bare sådan, hvad kan man sige, en følelse af, at det skal være sådan noget radio type shit. Det er lidt ligesom i ved sådan jeres filosofi i forhold til de her interviews, at det ikke kun skal være sådan sådan 5 minutter klip agtige interviews på samme måde med, at der er mange kunstnere, som der også bare lægger singles ud hele tiden, men det der med at have fulde projekter, det gør, at du også skal gå tilbage til det mange år efter og være sådan, okay, der er faktisk stadig et materiale her. Det, vi har også snakket om det der med sådan her Pink Lady, det kan godt være om sådan et år, at det bare blow up. Ja, præcis, men eller 10 år eller 20 år, du ved. Det er sådan, prøve at bare lave noget timeless noget, og ikke blive forstyrret af det, den hype, der ligesom foregår lige nu. Fordi det er jo altid sådan, at der kommer sådan en eller anden trend, og så er der virkelig mange, der prøver at følge den trend, og de bliver ligesom alle sammen sådan tabt i sovsen, ikke? Så, sådan at, men, så ligesom gå uden for det. Ja, jeg synes, at hver gang jeg har sådan her, været til koncert, for eksempel med, en koncert med en kunstner, som der sådan der holder fast i de sådan lidt sådan her traditionelle ting, og så samtidig blander det med noget nyt, kunstnerens eget, så synes jeg bare sådan her, at det giver en større impression, fordi man sådan her ved, at sådan her, du ved, sådan det klassiske, det sådan her fortæller, hvis man kan sige det sådan. For eksempel synes jeg det med Anderson .Paak, jeg var til koncert med ham på Roskilde, hvor det var sådan, han lavede jo meget sådan noget soul og sådan noget shit, som der er sådan gammelt. Og det er sådan, at det giver stadig sådan en impact, det er ikke bare fordi, det er sådan done, kan man sige på den måde. Ja, grunden til, at jeg i hvert fald startede med at rap, det var fordi, jeg tænkte sådan her, at København, hvad kan man sige, sådan her, man hører om alle de her byer, sådan Atlanta, LA, Chi-Town, New York og sådan noget der. Altså sådan, man hører sådan alle de her rappere, som der sådan repræsenterer deres by og sådan noget der. Og der er sådan København, altså sådan, man tænker jo sådan, at København, det kommer ikke engang sådan så langt op overhovedet sådan internationalt. Det er kun med sådan nogle møg og sådan noget anden slags musik, men det er ikke sådan der på the hip-hop map. Hvad hedder det? Og det sådan, havde jeg synes bare altid, det var fucking interessant det der med sådan der, hvad nu hvis man kunne sådan der putte København også, lave sådan en slags kultur og sådan wave ud af sådan der Københavns. Den måde København er, hvordan folk er. Og sådan på en eller anden måde kunne skabe et eller andet der. Og det kan man også se i dag, sådan, det begynder at komme nu, Felix, det Luca, nu er Carter og sådan. Altså sådan at det begynder at komme lidt mere op, og det begynder at komme lidt mere sådan, det er lidt mere velkommen nu, altså, at kunne rap på engelsk i Danmark. Og det er også, ja, men det er også det, som der ligesom er hele ideen med Soul Surf Society, sådan, som der er jo vores gruppe, det er, at det ligesom, det her, den her kreative wave, faktisk. Sådan, fordi at det ligesom, København har et utroligt potentiale for at have et eller andet sådan kreativ, en kreativ gruppe, som der ligesom kan sådan, skubbe resten af byen. Det er svært at forklare, men sådan hele filosofien med det er, at vi også gerne vil have andre folk til rent faktisk at lave kreative ting, fordi vi mener, at der er for lidt i København, der generelt laver kreative ting, som hiphop. Men også det, som der lidt der er sådan, at København er ikke en specielt stor by, så man kender altid en eller anden, som der kender en anden. For eksempel sådan, hvis man skal have en baseline på et album eller sådan noget der, så kender man en, som der kender en, som der spiller noget bass, eller whatever, at man kender en, som der kender en, som der kan skyde videoer. Og så tænkte vi nemlig bare rigtig meget det der med sådan, at folk er faktisk pisse dygtige, men sådan, de yder ikke sådan nok til deres potentiale, hvis man kan sige det sådan. Det er i hvert fald mange, der ikke gør, som der måske ikke ved, hvor gode de egentlig er til sådan der. Det er, som de gør. Ja, vi prøver sådan at få det bedste ud af alle, som vi arbejder med. Og ligesom få det fulde potentiale. Præcis. Og den her wave, det er bare alt sammen positivitet. Og så bare arbejde hårdt. Ja, fuck. To be honest. Bare sådan. Bliv ved med at arbejde.